Er I det? Ja. Sådan. Godt gået. Kig op. Hængerøv. Hvad er cigaretten, mand? Ej, hvad med? Hallo, din telefon! Sindssygt ikke. Hvad med din telefon? Hvad med din? Vent nu lige, til han er kommet op. Det hjælper ikke noget nu. Det er hurtigt. Kan du se, at jeg tager bukserne af, så er det endnu koldere, mand. Så er det dig, Daniel. Jeg siger stadig. Hvad med telefon, far? Læg nu det lort, der kommer i vandet. Og det er for 3 meter ved som os andre. Ja. Ellers så skal du slet ikke i. Intet med mig. God nøf, mand. Jeg tør ikke. Hold kæft. Hop. Nej. Det er koldt, kan jeg mærke. Kom nu. Der er ikke noget pjat. Oj! Oj! Skal du ikke have til det? Prøv lige at smage vandet. Hvad? Smager det godt? Det smager skide godt, det vand. Ja. Vi har lige en, der er smidt i skøjet vand.